jo ikke har. Jamen, nogle gange så glemmer jeg det lidt, og så kommer jeg i tanke om det lidt. Ja. Men altså, det er nemlig, klar, det er jo så, det er så nemt at glemme, når han er så tæskelækker. Det er også fordi, det er så nyt, altså. Nej, der er så tæskelækker, der er så nyt, så er det så nemt at glemme. For han er så smuk og dejlig. Maler hjerne. Det er det, han har. Maler hjerne. Fæ, skal vi synge den anden, den der med... Jeg kan jo måne her. Men... You don't want no shorts, men... No, men.